Filmfædre. Hej Martin. Hej Dennis. Og velkommen til afsnit 50. 50? 50 i guder. Og det er jo i alt. Ja. Og det er jo både med, hvad vi har lavet af serieepisoder, hyldester til Sean Connery og Brian Dennehy og What Ifs. Alt, hele muligheden. 50 afsnit. Ja. Hvem skulle have troet det? Nå, det ved jeg ikke. Nok mest os to, tror jeg. Nok mest dig til at starte med. Ja. Men for pokker, vi er her. Og vi fortsætter. Men det er lidt vildt, afsnit 50. Og du og jeg, Martin, vi talte jo lidt om, skulle vi gøre noget særligt? For det vil vi jo gerne. Ja. Og vi har jo hygget os tidligere. Mm. Med at lave en lille liste. Vi har lavet en liste før, Martin, hvor vi har vurderet Die Hard-kloner. Ja. Og så tænkte vi, det var faktisk rigtig, rigtig, rigtig møghyggeligt at lave sådan en lille liste. Sjovt. Ja, for pokker. Det var faktisk rigtig, rigtig fint. Ja. Og blev også forholdsvis velmodtaget, vil jeg sige. Så vi tænkte, det gør vi ski igen. Gør vi sgu. Ja. Så temaet for dagens liste, fordi det nu er vores 50. 20. afsnit, er film med et body count på over 50. Da, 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 da. Så det vil sige, at der er 50 eller flere mennesker, væsner, der bliver nakket i de her film, som vi har på listen. Så det er en spraglet liste. Ja. Men en god liste, synes jeg. Ikke en eneste dårlig film på listen. I modsætning til sidste gang. Ja, præcis. Lockout. Ja, lockout, ja. Jeg, der fik lockout med derind. Men det er rigtigt, hvad du siger. Jeg synes, den her liste her, der sidder jeg og tænker, ej, jeg kan lide dem alle sammen. Det kan jeg. Det er lækre film. Ja, vil du ikke lige læse alle filmene op i en tilfældig rækkefølge? Jo, filmene i tilfældig rækkefølge, og den rækkefølge, som alle dem, der har hjulpet med listen med at vurdere filmene, har fået den, det er Starship Troopers, Commando, En mand til rødt 3, Death Wish 3, Hard Target, Rambo 2, Hot Shots 2, Missing in Action, American Ninja, Blade, Raiders of the Lost Ark, altså Indy, den første af dem. Red Dawn, Desperado, Det femte element, Under Siege, altså kapring på åben hav, og The Long Kiss Goodnight. Mwah. Og der er en film, der skiller sig lidt ud. Den stikker lidt ud. Og jeg vil godt tage den på min kappe, fordi du stillede faktisk spørgsmålet, dengang da jeg smed den på listen. Det er Hard Target. Det er en film, vi rigtig godt kan lide. Ja. Og som vi har talt om før. Ja. Det var faktisk et af vores første afsnit, vi nogensinde det var det er en rigtig god film. og noget af det, du spurgte mig om, det er, Dennis, er der 50, der dør i den? Og jeg siger jo skråsikkert, ja. Selvfølgelig er der det. Ja. Uden at følge op på det. Indtil for et par dage siden. Der er kun 45, der blev skudt. Ja, altså. Og så kunne jeg selvfølgelig godt sige, det er min fejl. Skal vi pille den af listen? Ja. Nej, hvad fanden skal vi ej? Nej, det skal vi da ikke. Så jeg synes, for god ordens skyld, ja, der er 45 mennesker, der bliver skudt i den. Til gengæld er der også en slange. Ja, der får tæsk. Ja, Van Dams hest blev sprunget i luften. Ja, Onkel Duvets lommelærke. Dolket med med en pil af Lance Henriksen. Og apropos Lance Henriksen, så vil vi også godt give ham en lille afskedssalut. Han får jo en buksegranat, hvor begge hans testikler ryger. Så jeg synes med god vilje, at vi godt kan sige, at der er i hvert fald body count på 50. Og ej at forglemme Svend Ole Thorsens lækre skjorte. Ja. Så det er faktisk langt over 50. Ja, altså, jeg synes det. Men det er god vilje, ikke også? Ja. Så Men det er min, Martin. Jeg tager den på min kappe. Jamen, jeg vil bare så gerne have den med.
Men prøv at høre, når man får sprunget testiklerne i luften, så er der jo potentielt en hel flok, der kan ryge der jo, ikke? Altså, man kan sige, ham der fusionen, jeg tror også, han var en aktiv elsker, det er jeg sikker på. Der er potentielt mange, mange børn, som verden er gået glip af. Så jeg tænker vi har vores på det tørre, eller det er argumentet i hvert fald. Ja. Men det var... Det var listen jo. Starship Troopers, Commando, Death Wish 3, Hard Target, Rambo 2, Hot Shots 2, Missing Action, American Ninja, Blade, Raiders of the Lost Ark, Red Dawn, Desperado, Fifth Element, Under Siege og The Long Kiss Goodnight. Og vi har jo haft nogle dejlige, dejlige assistenter. Mm-hmm. Nogle, der også hjalp til sidst. Ja. Yeah. Og så også nogle nye, yeah, der er kommet til senere. Jens Jakob. Ja. Hjælper til igen. Dejlig, dejlig Jens Jakob. Jesper, som også hjalp sidste gang, var med igen. Mm. Tak for det, Jesper. Min søster Debbie er på spil igen. Oh. Det er også dejligt, at hun er med. Ja. Kevin. Kevin, igen. Igen, igen, ja. Ja, Kevin er Hart Jensen. Ja. Og så hvis ikke der var nepotisme nok i, at vi vælger vores venner og søskende, ja, så din kone Maja har budt ind. Ja, det har hun. Ja, det har hun da. Hun. Og hun elskede faktisk den her liste. Jamen, og vi kan altid diskutere hendes prioritering senere. Ja. For den er jeg ikke ubetinget enig i, men, nej, men du, der skal være plads til alle. Ja, der skal være plads til alle. Den gode Henrik har budt ind igen. Henrik Andersen. Og så var vi faktisk rendt ind i, så troede vi faktisk, vi var færdige der. Fordi så havde vi en del mennesker, for du og jeg har selvfølgelig også vurderet. Så er der sket det super pussy, at vi havde både en del 3. 4. plads og en del 5. 6. plads. Ja. Og det kunne vi selvfølgelig godt have accepteret. Men så greb jeg skulle lige telefonen, eller Messenger, og så prøvede at skrive til Jakob, som vi begge to kender inden for filmnørder og genrefans, Jakob Krogsø. Yes. Vikar, forfatter, stifter af Planet Pulp. Ja. Og vi har lov at sige, at Jakob har lige sammen med sin kammerat Martin skrevet en bog, der hedder Blodbaner. Den kunne altså, man jo eventuelt kigge på, hvis det var. Ja, det er ikke mig, Martin. Det er en anden Martin. Falske Martin. Men Jakob Krogsø har simpelthen også budt ind, og han gik simpelthen ind og var en tiebreaker. Så nu har vi en prioriteret liste, hvor der ikke er nogen, der ligger på delte pladser på nogen som helst position. Og det er fantastisk. Så vi har en regulær liste. Og det er jo altid spændende, når man lige kaster en ekstra ind, for det betød faktisk også, at der blev lavet om på rækkefølgen, sådan lige i 11. time. I sidste øjeblik. Ja, og det, jeg er nødt til at sige, det var ikke til det bedre, fordi det var en af mine favoritfilm, der røg ned af listen, men sådan er det. Ja. Jeg er ikke vred. Jeg er bare skuffet. Mm-hmm. Så må det være. Det er rigtigt. Men Martin, vi skal jo til det. Ja. Vi har 15 film, vi skal igennem. Let's do it. Yes, let's do it. På en 15. plads. En dejlig, dejlig, dejlig lækker film. En 80'er action-basker. Med dejlig Patrick Swayze. Oh. Og Harry Dean Stanton. Og C. Thomas Howell. Og William Smith. Det er Red Dawn. Blodrødt daggry. Blodrødt daggry. Og det var faktisk en af de film, hvor du sagde, fordi jeg godt husker, at jeg har set den her film tilbage i sin tid på i fjernsynet. Og jeg genså den. Og jeg forelskede mig. Jeg forelskede mig af den her film, fordi den synes jeg er lækker. Det er næsten synd, synes jeg, der ligger så langt nede. Men jeg tror simpelthen, det er fordi, at der er rigtig mange, der nok ikke kender den. Jeg tænker, det er en kombination af det, og så det, at den er temmelig lang. Mm-hmm. Så den er måske ikke så nem bare lige at sætte på, som så mange andre. Det skal jo siges, at måden vi vurderer de her film på, det er jo, at vi har rangeret dem fra bedst til værst. Og værst er jo forfærdeligt udtryk, fordi der er jo ikke nogen af dem, der er dårlige. Nej. Men man kan sige, hvis en film er god, så får den 1 point. Så få point i den her leg er godt. Og hvis den ligger i bunden af listen, så får den 15 point. Fordi der er 15 film på listen. Og jeg kan sige, at den her den har fået 15 point 4 gange.
og 14 point, og 12 point, og 12 point. Og det, den højeste position, den har haft, det er en 8. plads. Ja, hvem var det? Åh, nu stiller du et meget, meget direkte spørgsmål. Det var dig? Ja! Hvorfor spørger du så? Jamen, så vidste du jo godt dine ådder. Jamen, jeg havde lige glemt det. Ja, jamen det var dig. Jamen, jeg, du, så sagt, du er simpelthen du er den, der har vurderet den højst. Ja. Ja, men jeg er glad for den. Jamen prøv, det er det også. Ja. Men vi må konstatere, at forskellen på den her, og så den, der ligger på vores første plads, det er 99 point. Ja. Ja. Så Red Dawn på en klar 15. plads med 117 point. Ja. Skal vi gå videre? Ja. På 14. pladsen. Der har vi Missing in Action. Og det er jo med vores dejlige, dejlige Chuck Norris. Og det tror jeg faktisk, det er første gang, vi sådan egentlig rigtig snakker om Chuck Norris. Det kan godt være. Jo, det kan sagtens være. Det kan sagtens være, at har vi virkelig aldrig nævnt ham? Der må være nogen, der kan gøre os klogere. Altså, har vi måske snakket om i forhold til... Jo, vi har jo selvfølgelig snakket om i forhold til American Ninja, at det var ham, der skulle spille hovedpersonen, ikke? Der har vi jo snakket om ham. Men altså, for eksempel i en What If, kan jeg ikke huske, at han har været op at vende, eller... Jeg kan ikke huske, hvad snakkede du om ham i forhold til Bennett i Commando? Havde du Chuck på der? Så har det været en honorable mention. Ja, det kan være. Ja, den boble. Nå, men Missing Action, det... Det, igen, det er en fin film, ja. Men vi kan konstatere, at den har fået 113 point her i vores lille konkurrence. Rigtig, rigtig, rigtig mange næstsidste pladser og en enkelt sidste plads. Ja. Jeg tror, at Missing Actions største udfordring, igen, vi kan godt være ude i noget som Red Dawn, at vi har en mistanke om, at der er mange, der enten ikke har set den eller ikke rigtig kan huske den, det er, at der sker ikke en hulens masse i Missing Action, før vi kommer et godt stykke hen mod slutningen. Ja, præcis. Ja. Det er en fin 80'er action-basker, men det er ikke hans mest underholdende film. Nej, det er det ikke. Jeg vil næsten sige, at toeren er næsten bedre. Altså... Jeg har altid haft et soft spot for toeren, men man kan sige, at toeren er jo heller ikke et inferno af action. Nej, nej. Men toeren, den er fed. Det er den, der foregår i fangelejren der i Vietnam. Ja, præcis. Så det er jo en prequel. Ja. Men den er også, men jeg synes begge film er et kigværd. Det er træerne faktisk også. Den er okay. Ja, ja, ja. Men Missing Action på en lækker 14. plads. Yes. Yes, sir. Og så springer vi lidt i pointene med 94 point. Ja. Så er vi nået til 13. pladsen. Det er The Long Kiss Goodnight. Mwah. Og det er jo en Rennie Harlan actionfilm med Gina Davis og fantastiske Samuel L. Jackson. Ja. Ikke fordi, jeg synes, Gene Davis, hun er fin i den her, men Sam Jackson, han er et mirakel i sig selv. Jamen, han gør den her film pissefed. Hans Mitch Hennessy er så forbandet morsom. Ja. Men altså igen, bestemt ikke en dårlig film. Altså fortjener den 13. plads. Jeg skal blankt rømme, at jeg tror, jeg havde den på sidste pladsen på min liste. Men den har fed action, synes jeg. Ja, det synes jeg også. Vanvittigt mange one-liners. Ja. Altså, også en mængde, hvor man begynder at sige, rolig nu, Shane Black. men det er en cool film. Ja, Gina Davis og Rennie Harlan, var de kæreste på det her tidspunkt? Det tror jeg bestemt, de var. Ja, det mener jeg også, de var. Ja, så, og jeg kan ikke, nu skal vi tænke os om, Long Kiss Goodnight, var det den, de lavede efter Cutthroat Island? Det var det. Ja, så den blev ikke det hit, de havde håbet på. Nej, det gjorde den ikke. Altså, jeg har lidt et soft spot for Cutthroat Island. Vel og mærket, at når jeg ser den, så kan jeg virkelig godt se dens begrænsninger. Men altså... Det sjove var, at dengang, så var der sgu ikke andre piratfilm end Cutthroat Island, og så den der, hvad hedder den med, den der, hvad hedder han, ham den kære, ham der lavede Frantic og... Polanski. Polanskiske Pirates. Jo, med Walter Matthau. Ja, den kan jeg virkelig også godt lide. Den har jeg aldrig set. Nå. Aldrig, men jeg kan ellers godt lide Matthau. Ja, fantastisk. Det er altså en ret underholdende piratfilm. Ja. Ja. Nå, skal vi gå videre?
Ja, og ja, det skal vi skal til 12. pladsen og med 88 point. Og det her, det var faktisk det her, det var en af dem der led under vores tiebreaker Jakob. Ja. Ja. Fordi han er ikke specielt glad for den her film. Han gav den en 5. plads. Ja. Og den er faktisk på min 2. plads. Er den det? Ja, og det er En mand til rødt 3. Ja. Death Wish 3. Ja. Den kan jeg virkelig godt lide. Ja. Men jeg kan også godt se, at når jeg lige sidder og kigger hen over listen over, hvor folk de har lagt den hen, så er det også mig, der bedst kan lide den. Af alle os, der har budt ind. Jeg synes virkelig, at den er skamløst underholdende. Og jeg ved godt, når vi sidder igen, vi er jo værterne, vi må gøre, hvad vi vil, Martin. Men det er altid pudsigt det her, når man skal vurdere en film, fordi man kan sidde og prøve at vurdere den ud for objektive kriterier, og så kan man sige, ja, så er det ikke den mest vellavede film på den her liste. Men vi kan heller ikke tage nostalgifaktoren ud af det her. Det En mand til rødt 3 er en af de film, jeg lånte rigtig tit af naboen. Ja. Jeg synes, den er så overdrevet. Jeg synes, Charles Bronson, især hen mod slutningen, er fantastisk i sin læderjakke. Jamen, og maskingeværet. Og den der åndssvagt store magnum, han render rundt med, og hans tynde overskæg. Ja. Og hvor ham og Ed Lauder, de løber op gennem kunstige New Yorks gader. Ja. Og bare plukker rockere til højre og venstre. Jeg synes, hold kæft, jeg synes, den er spas, den film. Jamen, den er også sjovt, det der med, at han i hele den der opgang sådan går og laver fælder. Ja. På dem der. Altså den der fælde, han laver med ham, der træder ned på et bræt, og så sidder hans tænder fast i brættet. Det der. Ja. Kæft, det er sjovt. Altså, der jamen, det er fantastisk. Ja, jamen det er, altså jeg synes, det er enormt underholdende. Men igen, jeg kan godt se, at i forhold til resten af jer andre, så synes jeg, at den er noget bedre end jer. Altså den har fået et par sidste pladser og en masse 10, 11, 13 pladser og sådan noget i den stil. Ja. Så. Ja, smag og behag er forskellige, Martin. Ja, smag og behag, ja. Ja. Hvad havde jeg den på? Jeg havde den på den 11. plads. Ja, du var også med til at trække den ned. Ja. Ja. Men det er fordi, jeg synes, nogle af de andre, det er sådan nogle, jeg har lidt flere følelser for. Ja. Men jamen, det er jo det. Men jeg er nødt til at sige, Martin, hånden på hjertet, det er også noget af det, jeg synes, det gør det her skide spændende, for jeg er da pisse træt af, at den ligger så lavt. Det ændrer ikke min mening om den. Ej, men det er jo altid spændende, når man kan sige, at jeg kan så konstatere, at min mening om den her film er væsentligt højere end mange af andre. Og fred være med det. Ja, men kunne det også godt være det der med, at man, altså hvis der kunne godt have været en første plads i en anden af de her, altså i en anden liste for eksempel, ikke? Jo. Jeg ved ikke lige, hvilken liste, hvor den vil... men du har ret. Du har ret. Ja. Men vi bevæger os videre. Mm-hmm. Med 81 point yes. har vi vores 11. plads. Og det er en film, der også var med på den sidste liste over Die Hard-kloner. Kloner. Hvor at den jo klarede sig rigtig godt. Den har ikke klaret sig nær så godt den her gang. Nej. Og det er Under Siege. Kæben på højt fart. Nej. På åben hav. Kæben i højt fart har vi ikke med. Jeg ved det godt. Ja. 11. plads til Kæben på åben hav. Altså, hvad er der at sige igen? Jeg synes, den blev jo på, hvad det hedder, i toppen sidst jo. Ja, det gjorde den. Hvad det hedder, var en af de fire bedste. Det er jo en af dem, vi skal have snakket om snart, jo ikke? Præcis. Så måske vi skal få sagt alt for meget om den, udover at den er drøn underholdende. Altså. Ja, det er den. Altså, man kan sige, det er en hård konkurrence. Ja. Der er mange, mange gode konkurrenter, den er op imod, og der må vi sige, der kommer den gode Steffen Seagal til kort. Ja, det gør han sgu. Det igen, gør han. Det er jo der, hvor det er åndssvagt. Altså, et eller andet sted, det er fuldstændig åndssvagt. Altså, at det er en af de ringeste film på den her liste, og vi synes begge to, den er fantastisk. Igen, vi kan konstatere, at den højeste placering, den har haft, det er en 6. plads på den her liste. Ja. Så det er tough crowd. Tough crowd. Ja. Tough crowd, ja. Men skal vi springe hurtigt videre til plads nummer 10? Ja. Og det er
intet ringer end Hot Shots 2. Yep. Part 2. Ja. Den kan jeg godt lide. Ja, det kan jeg også. Det er den eneste komedie, vi har her på listen. Ja, så lige ud over Long Kiss Goodnight, som så lidt af en action-komedie. De alle har jo lidt humor i sig, men det er den... Det er en rendyrket komedie. Ja, det er en rendyrket komedie, det her. Fantastisk sjov. Ja. Den gør så mange ting rigtigt, den her film. Altså ja. Lige til de små cameos, der med. Ja. Charlie Sheen, der lige har været en tur i motionscenter. Jeg tænker også, han har hjulpet sig selv med lidt konkurrencefremmende midler, ikke? Men altså, han ser drøn godt ud i den her film. Han ser, og den er oprigtigt sjov. Og den har ødelagt Rainbow 3 for mig for evigt. Ja, har den det? Fuldstændig. Altså, det var egentlig film, jeg så den i Ry Biograf. Mm. Og jeg havde mit VHS-bånd med Rainbow 3. Og hver eneste gang, jeg satte Rainbow 3 på, så sad jeg og tænkte, hvor ville jeg ønske, at jeg sad så Hot Shots 2 lige nu. For der gik jo mange år, før jeg havde Hot Shots 2 på video. Ja. Jeg synes virkelig, at den er sjov. Mm. Jamen, det er den. Det er den. Og det var også på det her tidspunkt, hvor de dejlige effekter, altså praktiske effekter, stadigvæk bliver brugt. Jeg synes jo stadigvæk, der var ham der, han bliver skudt op på væggen, og han sådan splatter ud. Sådan, wow, nice gun. That's a hell of a gun. Gun was a hell of a gun. Og der bliver taget pis på, hvad det hedder, Robin Hood, Prince of Thieves, hvor han skyder en kylling. Og det er langsom gengivelse og sådan noget. Jamen, og så er det så sindssygt fantastisk, at de har fået fat i Richard Crenna til at spille Colonel Walters. Ja. Altså, og det er, jamen, det er så super, det er godt. Og han er bare med på den. Og så dejlig, dejlig Lloyd Bridges der, som ikke længere Admiral Benson, men nu President Benson. Jamen, han er fremragende. Hold kæft, det er en dejlig film. Så man kan sige, fortjener den højere end 10. plads. Det gør den nok efter min mening. Mm. Men ja, igen, det er en hård konkurrence. Hård konkurrence. Men den har ubetænkt et body count på over 50. Ja, den var vi ikke i tvivl om. Nej, det var vi ikke. ja, og det var så Hot Shots 2, den har fået 79 point. Okay. Jeg kan ikke huske, hvad vi sagde før. Under Siege har fået 81. Så vi er der, hvor de ligger ret tæt. Ja. Og med et point færre på 9. pladsen, altså med 78 point, der har vi Desperado. Desperado. Også kendt som den mest akavede film, jeg nogensinde har set sammen med min mormor. Ja. Ja. Det er den, hvor der er lige 2-6 scener i træk. Ja. Det vidste Dennis ikke, da han købte den. Nej. Og så den sammen med... Så den sammen med mormor, morfar og min tvillingssøster Debbie. Oppe i Støvring. Ja. Det havde jeg ikke luret ud fra trailersne, at der var en forholdsvis svedig sexscene mellem Antonio og så Salma Hayek, efterfulgt af Buccio, der bliver reddet af en ung, køn kvinde, mens han ryger en cigar. Ja, så putser han røgen ind i munden på hende, hun sådan... og så hopper hun af. Ja. Men udover akavetheden sammen med mormor, så kan jeg fortælle, at min mormor, hun var godt underholdt. Hun sad godt nok flere gange og sagde, nej, kæft, der er folk, der bliver plukket i den film. Og de har haft mange af sådan luftramper og trampoliner til, når folk de bliver skudt. Sprunget i luften. Og... Ja, jeg så den faktisk, Desperado, den så jeg her for et par måneder siden. Ja, og jeg har ikke set den i flere år. Den er stadigvæk dejlig. Den er pissefed. Jeg så den også her for, jamen, egentlig sådan et år siden. Men det, jeg blev glad for, det var, at jeg synes, det er den der vilde action, der er med der i. Jeg elsker starten, hvor han spiller guitar, og så er der en mand, der lige tæsker sin kone, og så hopper han hen over disken, og så får han, han får lige dask med... Ja, med guitar, mens han spiller videre. Ja, da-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 
actionscenerne, de holder også stadigvæk. Altså, jeg synes, det er der er kæft, der er gang i den. Og når, altså, folk bliver skudt i den her film, så bliver de kraftedeme med skudt. Og jeg synes, Antonio Banderas her i er oprigtigt cool. Jeg synes virkelig, han er cool.
Ja, han også. Jeg kan huske, jeg dagen efter tog min Gibson, puttede ned i min flight case, og så tog jeg sorte bukser på, hvid skjorte og sort læderjakke på, og så gik jeg i skole. Og jeg kan huske, ej, hvor er jeg sej. Jeg burde jo have sort langt hår. Ja. Altså, det var... Låsby bliver aldrig den samme igen. Nej, det gjorde den ikke. Nej. Og der var faktisk en, der opdagede det. Jeg kom jo gående der, og jeg gik endda ned i kantinen for at købe, hvad det hedder, mig en mælk. Og så tog jeg gitaren med derned, fordi at jeg skulle virkelig vise det. Hele skolen. Ja. Jamen for pokker det også, Martin. For pokker det. Ja, men ja, altså Desperado, fed film. Jeg kan også se, når jeg sidder og kigger her, altså den har fået, generelt har den fået mange middel anmeldelser, altså så omkring en 7. plads, en 9. plads. Også nogen, der ligger under, men så har den også en enkelt 3. plads, og det er jo med til at trække en del op. Ja. Så Desperado, 9. plads, enormt velfortjent. Ja, det synes jeg. Så kommer vi til 8. pladsen med 75 point. Ja. Og det er måske den der placering, der undrer mig mest. Jeg undrer mig egentlig ikke over, at Death Wish 3 er placeret så lavt. Ja. Jeg undrer mig faktisk over, at Blade på 8. pladsen er placeret så højt. Ja. Det havde jeg ikke regnet med. Det har du ikke regnet med. Det er ikke, fordi jeg ikke kan lide Blade. Jeg kan huske, da jeg så den første gang, så var jeg fuldstændig blæst tilbage af de to store actionsekvenser, starten og så slutningen. Ja. Man kan sige, jeg synes ikke nødvendigvis, det er en film, der er ældes med ynde. Nej. Jeg synes stadigvæk, actionscenerne er cool. Det er ikke nær det. Jeg synes, Wesley Snipes er cool, og Chris Christopherson er cool. Ja. Men det er jo ikke en action-klassiker. Nej, ikke på den måde. Altså både og. Altså, den startede jo lidt alt det der, hvad kan man sige, der kom jo før Matrix gjorde den, ikke? Jo. Jo, altså jeg synes jo lidt, at det sådan er præ-Matrix, det her. Altså når han hopper og sådan nogle ting. Og det han er så overdrevet sejere end alle andre deri, ikke? Men jeg synes effekten, i hvert fald til sidst, hvor Deacon Frost bliver til en blodgud, kan man godt mærke i dag, okay, den er lavet i 98, eller hvad? Ja, 98 er den. Man kan sige, at computereffekterne, de er bestemt ikke ældes godt, som i overhovedet. Ja. Men altså, man kan sige, action-elementerne er jo fine, og den har en karismatisk helt, Blade, altså, så det er jo ikke nær det. Jeg blev nok egentlig bare, jeg som sagt, overrasket over, at den lå så højt. Men det er et eksempel, altså det er jo et klassisk eksempel på, at rigtig mange har givet den en middelkarakter her, så havner den jo også cirka i midten. Ja, det gør den vel. Ja. Jeg tror endda, at min kone har givet den en førsteplads. Og det var lige præcis det, jeg ville tale med dig om, at du måske skulle overveje at tale lidt med din kone. Jamen nu skal jeg fortælle dig noget. Ja. Min kone er rigtig glad for vampyrfilm. Ja. Og nu skal jeg ikke tage noget fra hende. Og jeg kan godt forstå, at hun vælger den her som en førsteplads, fordi at ud af dem her, der tror jeg, hun tænker, det er meget mandligt, og det er Blade virkelig, virkelig også. Men hun synes, det der det mystiske omkring Blade er ret fedt. Ja. Altså, fordi det er vampyr. Altså, på den rigtige måde, ikke? Hun har aldrig rigtig været til det der Twilight noget. Nej. Det er ikke på den måde. Det kan hun godt se, at for nogen er rigtig, rigtig godt, men det er i hvert fald ikke noget for hende. Nej. Eller mig. Nej, kun når du er alene. Men under alle sidenheder, på en 8. plads med de 75 point, det var jo det Blade. Ja. Og det var jo lige smørhullet, Martin. Så nu er vi nået til den gode ende af listen, eller den bedste del af listen. Ja. Så det er jo en 7. plads. Præcis. Med 73 point, 2 point bedre end Blade. En film, jeg egentlig oprigtigt havde, altså jeg troede egentlig, den ville have ligget højere. Den har et par førstepladser fra Jens Jakob og fra Debbie. Mm-hmm. Jeg har givet den en 3. plads. Det var den allerførste film, vi talte om her på kanalen. Ja. Det var filmen
som vi hurtigt blev enige om, at hvis vi skulle have en podcast og snakke om film, så var vi nødt til at snakke om den. Ja. Og det er American Ninja. Du har ikke givet den særlig mange point, den her. Vi har en 12. plads, og jeg skal ærligt indrømme, at det har været på grund af, at jeg har simpelthen siddet og tænkt på, hvad synes jeg, der er bedst? Altså, en ting er nostalgi, du ved, sådan. Ja, og hvad man føler og sådan noget. Men når jeg sad og kiggede på de andre, så kunne jeg godt mærke sådan, American Ninja har jeg faktisk ikke set, siden vi snakkede om. Men jeg kan se på mange af de andre, den har jeg lige været hen og vende sådan. Faktisk har jeg også set Hard Target, efter vi har snakket om den. Men American Ninja er bare sådan en film for mig, sådan som jeg nogle gange har lyst til at se. Og det er ren nostalgi. Altså, jeg bliver virkelig, virkelig den her dreng, der bare gerne vil være en ninja. Men håndværksmæssigt kan jeg jo godt se, at der er mange af de her film, der er her på, jeg synes, der er, altså, nu skal jeg heller ikke sige, at det er dårligt lavet, men der er bedre lavet. Altså, der er mange film, der har haft et noget større budget, for eksempel. Ja, præcis. Det er den gode måde at sige det på. Og jeg tror, det har været det, det handlede om. Altså, at American Ninja er, hvad det hedder, er for mig bare sådan en rejse tilbage i tiden, hvor jeg virkelig bare bliver en lille dreng. Men den, altså, der er nogle af dem her, der fylder meget mere for mig. Sådan. Ja, det er tydeligvis. Altså, man kan se, nu sidder jeg lige og kigger på, hvad den har fået. Som sagt, den har fået et par førstepladser, en tredjeplads af mig. Men så er den også nede på for eksempel et par 13. pladser, en 12. plads for dig, en 14. plads. Gud hjælp mig. Så jeg kan jo godt se, at... og igen, det er der, hvor vores forskelligheder, de begynder at komme i spil. At den betyder mere for nogen, for andre i hvert fald. Og så er det selvfølgelig også, som du er inde på, hvad for nogle parametre, man vurderer efter. Ja, præcis. Altså, man kunne sige, hvis nu, at den ligger på en canon, bedste canon-film, så tror jeg, at den har ligget i hvert fald ind som de tre bedste film. Altså, det skal jeg ærligt indrømme. Hvis det var det, man snakkede om, ikke? Jo, men altså, okay, vi kan også bare blive ved med at gentage, Martin, at det er et hårdt felt. Jamen, det er et hårdt felt, fordi... Altså, puha. Fordi Red Dawn elsker jeg jo også. Ja. Altså... Hvorfor ligger den så som den nede i bunden, ikke? Ja og så markant nede i bunden. Ja. Men altså, lyt lige til vores, hvad det hedder, afsnit omkring den. Altså, vi er meget begejstrede for American Ninja. Uha, ja. Jo, bestemt. Og man kan sige, at Dudikoff og Steve James har jo også formået at dukke op i et par what-ifs sidenhen. Jamen, det har det jo. Steve James gav vi jo. Hvad var det, vi gav ham? Det var Bennett. Ja. Ja. Uha. Ej, det er stadigvæk sådan lidt... det kan jeg godt have set, det der. Ja, det kunne have været godt. Det kunne også have været godt. Ja. På en 6. plads, og nu, jeg vil sige, en markant 6. plads, fordi vi springer faktisk en del i pointene. American Ninja havde 73. Ja. The Fifth Element er helt nede på 57 point. Ja. Så faktisk en komfortabel 6. plads. Mm. Det er det 5. element, ja. Ja, men tror du ikke også, det her, folk begynder at blive sikre på, at det er jo gode film, der er her i de sidste 6, altså. Jo, altså, der er rigtig mange, der har givet den her en middelkarakter, eller faktisk, at den er op omkring, altså, der er 3 personer, der har haft den i deres top 3. Den har en enkelt førsteplads, faktisk. Ja. Nu skal jeg lige se, det er Kevin. Ja, det Kevin TV. Synes, at det 5. element er den bedste film på listen. Ja. Og så har den en enkelt 13. plads og en 12. plads, men ellers så ligger den rigtig, rigtig lunt. Jeg er faktisk den, der har givet den laveste karakter, så jeg gav den 13. Ja. Hvilket i det her tilfælde ikke er skide godt. Og det er mega sjovt, fordi jeg har givet den en 3. plads. Ja. Og det, altså, jeg vil gerne fortælle dig, hvorfor. Kom med. Tilbage i sin tid, da man stod der med i 90'erne. Altså, man havde alle de her film. Og det var inden Star Wars, hvad det hedder, Special Edition, de udkom. Og der inden det havde det ikke været sådan de store blockbusters med, hvad det hedder, fremtidsfilm og sci-fi.
Og lige pludselig kommer det femte element lidt ud af det blå. Den kommer ind, og jeg kan huske, da jeg sad og så den. Nøj, det er nærmest Star Wars, det her, på en helt anden måde. Det er nærmest Star Trek på en helt anden måde. Den har alle elementerne. Jeg synes bare, det er et fedt univers. Jeg synes, det er sjovt. Jeg synes, Bruce Willis er enormt sej der i. Jeg synes også, han kommer lidt ud af sin typiske karakterrolle. Altså, han gør alt det, han gør. Det gør han af kærlighed. Altså, jeg synes bare, den er pissefed. Ja, altså igen, det er jo også, det er lidt utaknemmeligt at sidde og skal rangere sådan nogle film, især hvis det er film, man egentlig mere eller mindre alle sammen synes er gode. Ja. Den der mavefornemmelse, jeg gik efter, det var, hvad for nogle film har jeg også lyst til at se lige her nu? Ja. Og jeg kan bare konstatere, at det er faktisk rigtig lang tid siden, jeg har set Det femte element, og jeg savner den ikke rigtigt. Nej, okay. Og det for mig er jo egentlig derfor, at den er nede på en 13. plads, fordi jeg kan sagtens se, altså alt det, du siger, er jeg faktisk ikke uenig. Jeg synes, han er en enorm karismatisk helt, Corbin Dallas. Og jeg synes, Gary Oldman er enormt sjov. Okay, han hedder ikke Sword? Sorg? Er sådan, den hedder? Ja, Sword, eller Sorg, eller sådan noget. Ja, lige præcis. Og Ian Holm er også bare møghyggelig deri. Ja, ja, præcis. Mila Jovovich er enormt charmerende. Altså, og du er ret i, det der univers, Luc Besson, han har lavet, er rigtig, rigtig fedt. Ja. Men det er så også det der med, at jeg kommer aldrig til at synes, at Chris Tucker er fantastisk deri. Han er meget loud. Ja, men jeg synes igen det der med, hvorvidt en film den er ældes med øne eller ej. Ja. Det har den. Det er den bare ikke for mig. Skal jeg blankt indrømme? Nej, okay. Jamen, jeg synes jo stadigvæk det der med multipass og Big Bada Boom og sådan noget, og hvad det hedder, Victor Cornelius. Ja, jamen på altså det er bestemt en charmerende film, og det er ikke nær det. Og den lækre Brian James er også med i filmen. Det tæller altid op i min bog. Ja, præcis. Men igen, jeg kan bare for mine penge i den her liste, så er den ikke til mere end 13. plads. Nej. Men det er den tydeligvis for jer andre, og det er så fint. Men du skal i det mindste er det ikke Lockout. Nej. Du skal ikke sidde der. Så er flyen fuldstændig. Jamen, den er også meget bedre end Lockout. Men mildest talt. Jo, vi er faktisk nået til top 5 nu. Ja, top 5 nu. Ja, på en femte plads, 2 point mindre, altså med 55 point, så har vi Rambo First Blood Part 2. Yeah. Og det er jo, der ruller lige af tungen. Ja, Rambo First Blood. Second Blood. Og det, den hed, da vi var børn, Rambo 2. Rambo, ja, Rambo 2, du. Ja. Jeg har faktisk pusset noget. Jeg har også givet den her en femte plads, så det passer jo simpelthen så fint. Ja, jeg har givet min Rambo, har jeg givet en syvende plads. Den laveste position, den har, det er en 14. plads, kan jeg lige se. Og det er faktisk min søster. Og det, what? Må jeg lige tage en alvor snak med hende om. Jamen, det er sgu da egentlig underligt. Det er simpelthen ikke okay der. Den har fået, den har fået rigtig, rigtig mange middel karakterer her på vores. Det er en fed film. Jamen, det er fed, det. Meget, meget anderledes end First Blood. Ja, altså her bliver han jo faktisk en jamen, han går fra at være en altså den her krigshelt eller krigsveteran, der lider af PTSD, og så til at blive noget nær en superhelt. Ja, det gør han. Han bliver umulig at slå ihjel. Jamen, og så alle de her Kristus-referencer. Jeg elsker der, hvor han ligesom, spoiler for en pissegammel film, hvor han lige pludselig, altså ud af det blå, så bliver han kærester med hende her Kobau, der har hjulpet hende, ikke? Eller der har hjulpet ham. Og hun bliver slået ihjel lige så snart, de har kysset. Det er også pisse ærgerligt. Altså, du ved, så laver han det røde pandebånd ud af hendes kjole. Og så bliver han nærmest ligesom sådan en slasher-villain, og begynder at jagte de her russere en efter en, og gemmer sig i mudder og sådan noget. Altså, det er så fedt. Ja. Altså, den er virkelig, virkelig godt scoret, den her film. Jamen, det er den. Det er den. Og har masser af ikoniske replikker. Og, altså,
kæmpe store eksplosioner. Du har Richard Crenna, vi nævnte også i Hot Shots 2, er med, og Troutman er jo altid fantastisk. Ja, ja. Og sørge for at få hypet Rambo, ikke også? Ja, ja. Og du har Murdoch, det dumme svin. Murdoch. Ja. Og hvad er der nede af ham der er med Karate Kid? Han er også med deri. Ja, det er... og han spiller Ericsson i den her. Det er jo John Kreese, det er... og han er også med i Steel Justice. Mm. Han hedder... for helvede, Martin. Min hjerne svigter mig. Det er også i orden. Men altså, han er jo lige... han skal jo nævnes, fordi at han er jo god i Karate Kid, kan man sige, der i den nye serie, synes jeg. Han er skide, hedder Martin Cove. Ja. Martin Cove, ja. Ja. Han er også sej. Altså, han er sgu fint, men jeg skal sige, det er en lille rolle, han har. I, ja, men han er med der. Jeg kan huske, at jeg sad og så, hvad det hedder, First Blood. Ja. Og så lige også så Karate Kid, og man så, han er også ond der i, han er ond, han er bare ond. Men man kan sige, i Rambo 2 er han jo ikke decideret ond, han følger jo ordre. Ja, han er jo faktisk den, der sidder og siger op i flyveren, at hvis vi vender om, altså, så rykker vi Rambo i smadder. Ja. Så, men man kan sige, han er jo, problemet er, at han er jo en medløber, han tænker jo ikke selv, i modsætning til Rambo. Men altså, der er rigtig mange fede skuespillere. Altså, vi nævnte lige før Murdoch af Charles Napier, som vi også lige fik nævnt i forbindelse med Silence of the Lambs, som er vores seneste afsnit i optagende situation. Ja. Steven Berkoff, så ham der Oberst Podovsky. Og Berkoff stødte vi også på i Fremtid Tillader, hvor han spillede Victor Maitland. Ja. Så nogle rigtig, rigtig fede skuespillere og en rigtig, rigtig fed film. Den er sgu cool. Og en meget velfortjent femteplads. Ja. Synes jeg jo tydeligvis, når jeg også har smidt den på en femteplads. Ja. Et point bedre, altså et point mindre på en fjerdeplads. Mm-hmm. Det var filmen, vi startede med at bruge en del krudt på i starten. Ja, det gjorde vi. Ja. Også en af vores første film. Uha. Hard Target. Hard Target. Hard Target. Hard Target. Det er... Chance Boudreau og hans vilde eventyr. Eller historien om Fusion og Peck. Ja. Peck! Peck! Peck Van Cleef! Det er stadig fremragende. Jeg synes også, det er pisse godt. Ja, men du kan bare, altså, du kan bare høre, vi sidder og griner nu, ikke? Og det er både fordi, vi er barnlige, men også bare fordi, hold kæft, for det er en fornøjelig film. Ja, den er pisse sjov. Ja. Jamen, på den der uden så lidt ufrivillig måde, også bare fordi, jeg synes, at han bliver nærmest sådan en djævel deri. Ja. Når han står der i ilden, og hans jakke, den brænder, han smider den, Ja, hvad hedder det? Henriksen? Ja. Ja, men bror, han er jo, skurkene deri er enormt, er så fornøjelig. Ja. Og jeg er nødt til at sige, at Van Damme, han gør det jo også godt. Altså, man kan sige, skuespilmæssigt er han ikke den bedste, men han er jo stadig karismatisk og pommer til, og han ser brændt godt ud. Ja, men han er jo en helt. Han er en helt. Mega. Altså, man kan sige, John Woo forstår virkelig at få ramt den der film ind, så skurkene, de er mega onde og seværdige, og så har du en helt, der også bare ser skide godt ud. Ja. Og Wilford Brimley, som Onkel Duvet. Ja, Onkel Duvet, som har en dejlig fransk accent. Det, jeg også godt kan lide ved det her, det er, han er blevet lidt, han er sådan lidt rugged her i. Det kan jeg godt lide. Sådan. Og der, hvor han er i undertrøje, altså han, der bliver sgu lige pludselig sådan lidt John McClane over ham, du ved. Sådan. Meget. Ja. Men man kan sige, at det tror jeg, det kan jeg så ikke huske, det er lang tid siden, vi optog Hard Target afsnittet, men altså, at det her med, at vi ikke nødvendigvis behøver at se hans baller, for en gang skyld, at vi ikke behøver at se ham i bare overkrop, altså jeg er klar med undertrøjen, så er det tæt på, ikke? Ja. Men at man kan sige, at der er lidt nogle andre ting på spil i den her film, altså den vil lidt mere end mange af de andre, han har lavet, og du kan sige, at der er også et budget, der følger med, den ser skide godt ud, eksplosionerne er kæmpe store. Ja. Og der er ikke sparet på squibs Nej. Og på løs krudt.
Nej, og præcis, præcis, og så også det der med, at man, at, at måske, at, at før, der var han jo sådan et, et sexsymbol, du ved, Ja. Sådan Van Damme, og her, der han er mere blevet sådan en, et sejt symbol, han er sej, altså, han er cool, han er ikke blevet sådan en the ladies man, på samme måde. Jo, altså, det ved jeg ikke, jeg tænker nu stadigvæk, der var en del af the ladies, der ville have sige ja tak til Mollet Van Damme. Jamen, det tror jeg også, men den sagen er bare, at man alle synes, han er sej deri. Ja, jamen, bestemt. Ja. Men det gjorde vi også i Bloodsport, jo. Ja, ja. Men det var en fjerde plads med 64 point, og nu er vi simpelthen nået til top 3. Ja. Og på en tredje plads med 51 point. Ja. Og igen, for, jeg ved ikke med dig, men for mig lidt en overraskelse. Det er Starship Troopers. Meget, meget kærlighed til Starship Troopers. Og det er ikke fordi, at det ikke er fortjent. Nej. Jeg havde nok bare undervurderet, hvor meget folk synes, den er rigtig, rigtig god. Ja. Den har fået tre anden pladser og en tredje plads, og så nogle middelplaceringer, og så en enkelt 12. plads. Ja. Og det var, nu skal min søster, hun ryge i ilden igen, det er hende, der har givet den en 12. plads. Nå. Men rigtig, rigtig mange kunne vanvittigt godt lide den. Altså, jeg valgte den som en anden plads. Ja. Og hvad valgte du den som? Jamen, jeg har den på en 9. plads, faktisk. Jeg kan se, ja. Henrik har den også på en anden plads. Ja. Det samme har Jakob Krogsø. Ja. Men igen, altså, det er jo ikke fordi, det ikke er velfortjent. Det er en vildt fed film på Paul Verhoeven der. Altså, ja. Der er sabbe gang i, når folk bliver rykket i smadret. Og, altså, den der overdrevne propaganda-filmen, den indeholder er enormt vittig. Altså ligesom den op var i Robocop. Ja. Jamen også i Total Recall. Altså, ja. Jeg vil sige, at Paul Verhoeven, han vender tilbage her og laver en dejlig, dejlig, hvad det hedder, science fiction, blandet med lidt aliens. de her masser af bugs, der kommer kravende imod en, og sådan noget. Jeg synes, det er fantastisk. Altså, det passede godt ind i, at man på det her tidspunkt, eller for mig, for mit vedkommende, at jeg spillede utrolig meget StarCraft, for eksempel. Ja. Ja. Det var den ene ting. Den anden ting, det var også, at jeg spillede også meget Warhammer. Ja. Og der kom jo så til den her nogle år efter, der kom der et spil, der hed Starship Troopers. Sådan et brætspil, man kunne spille. Hvor det var de her Marines imod de her Bucks, man var op imod. Og det var... Jeg kan huske, jeg tror ikke, min storebror havde købt det, men jeg kan huske, at min storebror havde lånt det. Og jeg sad sammen med ham, og vi spillede det en gang, og jeg tænkte bare, wow, det er fedt det her. Ja. Og filmen i sig selv, synes jeg, er helt fantastisk. Det sjove er, jeg kan huske, da den udkom, der kom den ikke i biografen, der var straight to video. Her i Danmark. Ja, her i Danmark, ja. Ja. Og jeg kunne så alle folk havde bare boykottet den. Det er der sikkert en grund til, at den er dårlig og sådan noget. Jeg har ikke lige tænkt over det på Paul Verhoeven, som også lavede Robocop. Og Total Recall. Og så jeg den første gang, og jeg var sådan lidt blæst bagover og tænkte, hvad det lige har set. Ja. Jeg var ikke sådan en lige helt med på, hvad det var. Og så var jeg nødt til at se den igen. Og efter jeg havde set den anden gang, kunne jeg godt mærke sådan, det her, det er en fed film. Jamen det er en fed film, og også bare, altså den er jo smækfuld af fede skuespillere. Ikke lige nødvendigvis dem i hovedrollerne. Nej. Men karakterskuespil, du har Michael Ironside, der er altid cool, Clancy Brown, du har Marshall Bell, også der er vildt cool. man kan sige, jeg kan undres lidt over, hvorfor, og der er sikkert en mening med galskaben, men hvorfor man vælger de her lidt Beverly Hills-agtige skuespillere, og så har den der lidt sløje kærlighedstrekant mellem Kasper Van Dien og så, hvad hedder det, Denise Richards, og så What's His Face. Ja. Hvor man siger, hvor er det ligegyldigt i den større helhed i den film? Altså, og det bidrager ikke rigtigt til noget i filmen. Nej, nej.
Jamen, altså, det, for, igen, og det er sådan, men jeg farver et eller andet sted, så er det sikkert noget med en stor, fed langemand til Hollywood-systemet, som Verhoeven har gang i. Ja. Og jeg kan også godt lide, at filmen sådan hele vejen igennem gør brug af både, hvad det hedder, CGI, det er en ting, men jeg synes også, der er nogle fede praktiske effekter. Ja. Der er også nogle rigtig fede stop-motion-effekter deri. Der er også nogle tidspunkter, hvor jeg synes, ej, der er lidt B-film over det her. De der Marines er jo 20 stjålet nærmest fra Aliens-film, ikke? Altså, med deres hjelme og den måde, de skyder på. Og det, jeg kan godt lide, den har sådan lidt et billigt format, uden at den egentlig er det. Ja, jamen, forstår du, hvad jeg mener? Den er mega B-filmsagtig. Ja. Men igen med et budget... Ja. Der er væsentligt højere end hvad sådan en film normalvis ville have haft budget til. Præcis. Ja. Men prøv at høre, det er en vanvittig cool film, og jeg kan godt forstå, at den ligger på en tredje plads her. Igen, jeg er bare overrasket, men det er måske igen fordi, at nostalgien fylder mere for nogle af os, end det gør for andre. Fordi objektivt set kan jeg godt se, at den er bedre produceret end mange af de andre på den her liste. Ja. Ja. Yeah. Men Martin, det bringer os jo til top 2. Yes. Så jeg tillader mig lige at lave en lille rundown af de film, vi har været igennem. Jeg på en 15. plads, Red Dawn. 14. Missing in Action. 13. The Long Kiss Goodnight. 12. pladsen, En mand til rødt 3. 11. pladsen, Under Siege. Ja. 10. pladsen, Hot Shots 2. 9. pladsen, Desperado. 8. pladsen, Blade. 7. pladsen, American Ninja. 6. pladsen, Det femte element, på femte pladsen, det er Rambo 2, fjerde pladsen, Hard Target, tredje pladsen, Starship Troopers, og på anden pladsen med 47 point. 47. Let off some steam, Bennett. Bennett. Det er Commando. Ja. Og der kan man sige, at den har folk trods alt haft en del kærlighed til. En masse femtepladser, en masse andenpladser, et par tredjepladser også. En enkelt person, der har den på 11. pladsen, det tror jeg, det er Jakob Krogsø, der har det. Det er det også. Men man kan sige, det er jo... Det er jo en action-klassiker. Og det er en mange af os, vi er blevet flasket op med. Præcis. Ikonisk med sine replikker. Man kan sige, at er det den film på listen her, der har de bedste action-scener? Det ved jeg sgu ikke. Nej. Men underholdende, det er den fandme dans med. Ja, det er den fandme. Det er den fandme. Altså, for mit vedkommende, så har den jo fulgt mig. Det kan da hele vejen igennem. Hvad det hedder, hele min ungdom, og da jeg flyttede hjemmefra, og... altså, ja. Og det er bare en film, jeg elsker at vende tilbage til. Jeg kan falde i søvn til den, jeg kan stå op til den, jeg kan alt med den, og jeg bliver aldrig træt af den. Nej, men det er virkelig den filmiske version af en sammenkogt ret. Det er comfort food. Det er comfort food. Ja. Den, du tager aldrig fejl af den. Du ser alle fejlene, men du ser også alt det humoristiske deri, at den er sjov, ufrivilligt sjov, den er åndssvag, den er pisse sej, og... De vidste lige præcis godt, hvad det var for en film, de lavede. Og det er jo Mark L. Lester, der står bag den, og det er jo også ham, der gav os Showdown Little Tokyo senere. Ja, præcis. Som også er en film, der er utrolig bevidst om, altså, du ved, hvad den er lavet af. Ja. Jamen prøv at høre, jeg synes, det er en... Altså, jeg havde selv givet den en 6. plads, men jeg synes, det er en meget velfortjent... anden plads, for den er så forbandet fornøjelig. Det var ikke nødvendigvis, altså igen, for mig er den lige lidt før, at Schwarzenegger, han får sin Schwarzenegger-persona helt på plads. Ja, præcis. Og det er det, jeg altid siger, at for mig så skete det for alvor med Predator. Ja. Men igen, han er karismaen, den er i fuld flor, og jeg føler også, at han ved sgu godt, at den her film, den er altså, vi skal have glimt i øjet her, og tungen fast placeret ude i kinden. Ja. Og så har vi lidt sjov med det. Altså, for den her film, den er røgen i ordets allerbedste stand. Ja, men altså, det er bare sådan, altså, det, jeg kan ikke lade være med også sådan, jeg glæder mig til at se starten. Det der med, at Arnold kommer gående med en træstamme på skulderen, og han går, og så kommer han
hvad fanden er det? Han står og laver et eller andet, og så kan man se, der sniger en person ind bag. Han står jo og kløver brænde. Ja, præcis. Han står og kløver brænde, og der, man kan se, der bagfra kommer en person snigende ind på ham. Og hvem er det? Det er hans datter. Og de fodrer et hjort, altså et lille hjortekid. Ja, og de øver karate, og de svømmer lidt, og ja, de får en is, og de er bare en lykkelig familie. Jamen, det er så fantastisk. Jeg synes, det er så fedt. Ja, men det er det også. Det er, jamen, prøv at, det er en på alle måder fantastisk film. Den og er musik, så fornøjelig. Jeg kan godt lide, at musikken sådan op til, den er bare dramatisk, og så kommer musikken, og så vender det hele, og så bliver det sådan noget lystigt, glad noget. Jamen, det ui. Jamen, prøv, det er en rigtig, rigtig dejlig film, og det er en velfortjent anden plads. Ja. Og det bringer os jo selvfølgelig frem til førstepladsen. Yeah. Og en jeg vil sige en klar førsteplads. Ja. Den har fået 18 point. Ja. Den ringeste placering den har haft. Ja. Blandt alle os der har vurderet den, det er en fjerde plads. Ja. Og så har den haft 1 2 3 4 5 førstepladser. Hold da op. Og det er jo igen det er den sidste film på listen, så det er men Indy Rides Again. Raiders of the Lost Ark. Jamen, jeg kan jo godt forstå det. Yeah. For mig lå den også nummer 1, og for min kone lå den også, eller for mig lå den også nummer 2. Altså, og det er, altså igen sådan, Indy, den første film, den startede jo et eventyr. Ja. Yeah. Og hvad det hedder, det var jo her, jeg forelskede mig i Harrison Ford. Altså, yeah. Hvis jeg ikke gjorde det i Hans Solo, så bliver det i hvert fald her i, fordi hold da kæft, for jeg synes, den mand, han var mega sej, han var klog, og så kunne han synge med en pisk, og han kunne smadre folk, og han kunne få utrolig mange tæsk, og stadigvæk komme tilbage og svømme over på en ubåd. Altså, det er bare, wow, altså, et fedt eventyr med kort adventure, wow, altså det er... Steven Spielberg på det her tidspunkt, hvad det hedder, han var bare i god form, altså. Ja, jamen jeg er fuldstændig enig. Jamen altså, vi nogle gange så taler vi om, Martin, de her film, der er enten er perfekte, eller forbandet tæt på perfekte. Ja. Og det kommer vi bare ikke udenom, at Raiders den er, jo, vi kan godt være, altså vi kan godt nitpick ved et par ting, men ja. I bund og grund, altså, den er så sindssygt velinstrueret. Filmen ser brandgodt ud, altså ja. Hele set designet og ja. Altså lige fra vi starter nede i der i Sydamerika ja. i den her krypt eller hule eller hvor vi nu ja. Er og så til at vi havner ude i ørkenen. Ja. Og ombord på ubåden og alt det her, altså og så selvfølgelig altså Ford han er jo fremragende. Ja. Som Henry Jones Jr. Ja. Jeg synes virkelig, altså for mig så er det er jo den ultimative Harrison Ford-rolle, det er jo som indie, ja. I de tre indie-film, der eksisterer. Ja. Altså jeg synes virkelig, at den er så forbandet cool. Og man kan sige, han er også bare kompromilløs, ja. Indiana Jones. Ja. Altså vi er nødt til at sige, at han er jo en lærer og alt det her, og alle de her ting, de hører til på et museum og hvad ved jeg. Ja. Men han er fandme ikke bleg for at slå på tæven, og han har det forbløftende nemt med at slå ihjel også. Altså på det punkt, der er han jo en vaskeægte actionhelt. Ja. Det gør han uden at tænke ja. Over noget som helst, så hvis du er nazist, ja. Så får du røven på komedien. Ja, det kan han sgu ikke lide. Men så også bare al den her fede, praktiske action, som filmen har. Altså også hvis du prøver at tænke på den der lastbiljagt, Hvor er den godt skåret sammen? Det er jo en af de fedeste. Altså bare der, hvor at han sidder foran på bilen. Ja. Altså foran. Ja, på kølergrillen der. Ja. Og så kommer han lige nedenunder. Og så kommer han op, og så kommer musikken. Han hopper ind, og han tæsker ham der ud af den. Og så sidder han tilbage sådan. Og indie-filmene der, de har bare altid den lede lydeffekt, for når der bliver slået. Ja. Det er virkelig bare... Det er jo også bare til, når de første gang, man ser ham, hvor han kommer til Nepal og skal snakke med Marian, hvor man kan se, han troner jo op på skyggerne sådan, ja, men, med hatten. Ja. Det er
så fedt. Jamen, man kan sige, at det kunne sagtens være George Lucas, der på spil der, faktisk. Ja. Men altså, de har udmærket vidst, at det handler om silhuetten der. At ja. Grund til, at han har den her fedora på, det er fordi ja. Silhuetten, den kommer til at se pisse godt ud, og det gør den. Ja, og han ser virkelig også godt ud med den hat på, Harrison Ford. Altså, ja, uha. Han ser jo sådan... Der er ikke på noget tidspunkt i den film, hvor jeg sidder og tænker... Det, eller i de film, hvor jeg sidder og tænker, nej, hvor sidder den dum på ham. Ikke engang i træerne, hvor hatten lige sådan til sidst er fløjet op, hvor de bejagede det her fly, ham og hans far, hvor den sidder lidt underligt, hvor han lige tager den ned. It happens to me all the time. Og så løber han videre. Ja. Ikke engang der sidder den dårligt på ham. Den sidder perfekt, gør den. Ej, men det er perfekt til en perfekt mand. Og det er den... Jeg vil så sige, jeg var ikke i tvivl om, at den her film ville havne på førstepladsen. Nej. Og man kan sige, det tror jeg egentlig heller ikke, du var. Det er tæt på den perfekte actionfilm, hvis ikke det er noget nær. Altså igen, det har ikke måske det der, den der overdrevne action, som også kan være lidt lækker i en Predator, i en Rambo 2 for eksempel, eller en Commando, altså... Mm. Hvor alting springer i luften til højre og venstre, men hold kæft, hvor er der knald på stadigvæk, og det føles ægte. Ja. Det er måske det, der egentlig er... Og så er det også fordi, at du og jeg, vi kan jo også godt lide de der film, der foregår i fortiden. Det gør Rambo 2 jo også i dag, men altså de der, hvor det simpelthen foregår i 30'erne. Mm. For vi har jo erklæret vores kærlighed til The Rocketeer, The Shadow, og til en vis grænse også til The Phantom. Ja. Endda også ældre med, hvad det hedder, Kong Salomons miner jo, og sådan nogle ting. Og Chamberlain. Ham vidste jeg simpelthen ikke, hvordan vi skulle få snedet på listen. Jeg er ikke sikker på, at der bliver nakket 50 mennesker i Shogun. Ja, på trods af, at det er en miniserie. Vi er da ikke nærmest dræbt 50 i Kong Salomons miner. Jeg vil ikke sætte penge på det. Jeg vil have sat til penge på Hard Target, og dem ville jeg have tabt. Ja. Med al respekt, hvis Kong Salomons mine havde været på listen her, så ved jeg jo godt, at der var ham på sidstpladsen. Ja, for det er... Den tror jeg ikke, folk synes er lige så fed, som du og jeg gør. Nej, det forbløffer mig egentlig. Altså, jeg ved godt, det er totalt meget en indeklon. Altså. Ja, for pokker. Men ja, Martin, det var listen. Det var fem af de gode i afsnit 50. Ja. 15 film med et body count på 50 eller derover. Med undtagelse af Hard Target. Ja, men ikke hvis vi har alt med, hvad det hedder, hvor hans pung bliver sprunget i luften, og hvad det hedder, en skjorte, og ja, en sådan flanelskjorte, og en slange og en hest, og sådan, så er vi oppe på 50. Og alle de børn, der kunne have kommet ud af den punkt, altså, det er, jeg vil tæt på, det er måske nok er den et eller andet sted, der ligger på det øvre, på det højeste. I potentielle offer. Ja. Men det er i hvert fald 15 dejlige film. En kæmpe tak til de søde mennesker, der var med til at og bidrage til vurderingerne her på listen. Vi synes jo, det er rigtig sjovt at arbejde med de her lister, så det tænker jeg bestemt ikke, det er sidste gang, vi laver det nummer. Nej, det er det ikke. Tak til alle dem, der var med på en lytter den her gang. Tak til alle jer, der har været med på en lytter fra vi startede af, altså fra afsnit 1, og så til og med det her afsnit 50. Jeg synes stadigvæk, det er lidt vildt, Martin. 50 afsnit. Altså man kan sige, der er jo nok nogle enkelte afsnit, som er på de der 10 minutter. Der er der lige et med Brian Dennehy og Sean Connery og sådan noget, men de tæller alle sammen, Martin. Det gør de nemlig. Fordi de er lavet med kærlighed. Det er lavet med kærlighed til film, som vi jo har. Ja da. Ja. Men det var afsnit 50. Ja. Vi håber, I synes om det. Ja, okay. I kan have en fortsat god dag, eller god aften, eller god nat, eller god morgen. Og pas godt på jer selv. Vi siger farvel her fra Skype Universe. Ja, det er jo det. Skal vi sige, det er det, Martin? Det gør vi. Okay. Har du godt med ven? I måde. Hej. Hej.